Nummer 11, Joy Burke. Nummer 12, Iden Soltau. Og nummer 13, Ivana Jovanovic. Så er vi klar til kamp. Det er dommerne også. Rigtig god fornøjelse. Og vi fik hurtigt kampens første scoring. Det var Lemvis nummer 14, Joanna Miller, med sine første 2 point. Og så var det Lemvis nummer 4, Ivana Jovanovic, og bragte Lemvis foran med 4-0. Så fik vi kampens første fang. Det var nummer 8 fra Lemvig mod Cargo Adiga. 2 straffe til Joy Burke. Scoring på det første straffekast reducerede Joy til 1-4. Så var det nummer 13, Ivana Jovanovic i tårnen på første gang 3-4. Så var det kampens første træer. Det var nummer 14 fra Lemvig, Joanna Miller med hendes 5. point.
Der er timeout hos 79ers, og lige en timeout var det nummer 6, Maja Gerling, der fik sin første fejl. I'm ready. Stop. Oh. You make it. Jeg er lidt bange for at komme til at vente den her. Må vi også starte første rejse? Husk, at vi skal støtte dem, der støtter os. Hovedsponsorer Bækgaard, Team Halsson og Vigør. Partner Stadium, Deloitte, Ugebladet og Access. Og her er vi færdige med den første timeout i kampen. Er der 2 straffe til Lemvig. Sikker scoring på begge straffekast var det Joanna Millers 6. og 7. point, hun bringer Lemvig foran med 9-3 efter 3,5 minutter. Så var det et steal fra Ivana Udvalieva. Det var hendes 4. point. 11-3 til Lemvig. Igen Joanna Miller, sin anden 3-pointer. Hendes 10. point, 14-3 til Lemvig. Så var det Hørsholms første 3'er. Det var Amalie Bunde, reduceret til 6-14. Så var det en befolkning, der gerne vil på tavlen. Det kommer hun med en 3'er, 9-14. Så var det Lemvigs nummer 10, Emily White, med sine første 2 point. Den anden går hurtigt. Ivana Jovanovic, sin 4 point, 11-16. 4,5 minutter igen efter første periode. Skal jeg lige op igen? Nej, jeg er ikke. Det er rigtig åben 2. Nej, bare ikke. Joy Burke med sit 3. point, 13-16.
Og i den anden ende, der fortsætter Joanna Miller med sit 12. point. Så var der fejl til nummer 10 fra LMV, Emily White, og hendes første fejl. Og der er udskiftning LMV. Udgår nummer 8, Okaro Adika, og ind kommer for første gang i dag nummer 9, Nana Hansen. Først som skifter udgår Maja Gerling og Iben Soltau, og ind kommer for første gang i dag Emilie Schirmer og Frederikke Monnerud. Og så var det Ivana Jovanovic med sit 6. point. 15-18, små 3,5 minutter igen af første periode. Men det er ikke se, når bolden skal være siden. Så må det bare være. Altså, jeg kan ikke rigtig gøre det hånden på. Jeg kan ikke køre den ned. Så var det hurtigt opspil, og det var Joy Bird, der afsluttede det. Hendes 5. point, 17-18, 240 sekunder igen af første periode. Så var det igen et fastpoint, og det blev afsluttet af Frederikke Monnerud med hendes første 2 point. 19-18 til Hørsholm 79ers. Skal jeg tage den frem så? Vi tager en fejl til Hørsholms nummer 13. Ivana Jovanovic. Det var hendes første fejl. Så var det nummer 10. Emily White med hendes 4. point. Bringer hun Lemvig tilbage fra. Og en anden ende. Amalie Bunde med sit 5. point. Fejl til Hørsholms nummer 10, Emilie Schirmer. Det var hendes første fejl. Hørsholm skifter ud. Udgår nummer 5, Amalie Bunde. Indkommer nummer 6, Maja Gerling. 2 straffe til Lemvigs Joanna Miller. Og med scoring på begge straffekasser var det Joanna Millers 13. og 14. point, og bringer til LMV tilbage i front med 22-21 med godt 1,5 minut igen af første periode. Så er det Frederikke Monnerud med 3 point, hele svømte 24-22 til 79ers.
28-22. Og der er blevet dømt 3 sekunder på Joy Burke. Fejl til Lemvis nummer 9, Nana Hans. Det var hendes første fejl. Det vil sige, at der er 2 straffe til Emilie Schirmer. Carlson skifter ud. Udgår Ivana Ivanovic. Indkommer nummer 12, Iben Soltau. Scoring på begge straffekast kommer Emilie Schirmer på tavlen og bringer Hørsholm foran med 28-22. Og så gik første periode. Vi er klar til konkurrence. Vi har den første konkurrence. 2 deltagere er klar. Op på Stødvej i Hørsholm. Så skal I have noget lækkert tegnmad med hjem, så besøg Saladin på Vestevej. Vi er klar til anden periode. Hørsholm Stænding Ejner starter med bold. Og som i første periode var det Lemvig, der åbner scoringen. Det var Ivana Udovalieva med sit 6. point. Så var der en steal, og så var det nummer 10, Emily White med sit 6. point. Reducerer til 26-28. Nu skal det ikke blive en tendens, men der var 3 sekunder. Så er det, nummer 14, Joanna Miller fra Lemvig, hendes 3. træer, og hun bringer Lemvig tilbage i front med 29-28. Ivana Udovalieva, hendes 8. point, Lemvigs 9. på 2 minutter. De er front 31-28. Så var det Emily White med sit 8. point, og der var samtidig er fejl.
til Hørsholms nummer 11, Joy Burke. Han har også et bonuskab. Hørsholm skifter Emilie Schirmer, Maja Galle og Joy Burke ud og sætter Amalie Bunde, Ivana Jovanovic og for første gang i dag Lene Picnic på banen. Og udskiftningen Lemvig udgår netop Emily White, som scorede sit 9. point, og hende kommer for første gang i dag Hafdis eller Stortier. 34-28 til Lemvig. Så Hørsholm, der kommer tavlen i anden periode. Det var Ivana Jovanovic, det var hendes 8. point. Joanna Miller fortsætter sin 4. træer, bringer hun Lemvig foran med 37-30. I den anden ende var det Iben Soltau med sin 5. point. Fejl til Hørsholms nummer 14, Frederikke Mollerup. Det var hendes første fejl. Fortsæt. Vi fortsætter. Time out. That's what 79. Ja, ingen mening. Og lige inden der opstod lidt forvirring og timeouten, var det Lemvigs nummer 8, Okaka Adiga, der kom på tavlen med sine første 2 point, bragte Lemvig foran med 39-32.
skærmen. Ja, bøfse. Der er fejl. Hørsholms nummer 4. Der var fejl. Hørsholms nummer 4. Aline Piknik, det var hendes første fejl. Der er udskiftning Hørsholm. Dommer mente, at hvis det er forvirring her, at det var i skudforsøg, der er 2 straffe til Joanna Miller. Og med scoring på begge straffekast kommer Joanna Miller op på 22 point. Så var det Amalie Bonde, det var hendes anden træer og hendes 8. point. Med sin 3. træer og sin 11. point. 38-41 med 4,5 minutter igen af første halvleg. I den ende var det nummer 4. Ivana Udovalieva, det var hendes 10. point. Du var til derhen her. Er der den anden vej? Ja. Fejl til Lemvis nummer 8. Der er timeout Lemvi. Inden timeouten var det Lemvis nummer 8. Og Cargo Adiga med sin anden fejl. 2 straffe for Rikke Mollov. Husk at støtte vores sponsorer. Hovedsponsor er Bækgården, Team Hørsholm og VKR. Partner DCC Energi, NGG Sports College og Strenometer. Og vores sponsorer vil i pausen være traded i vores sponsorlounge, hvor der bliver leveret fra Dalborg Supermarked, Drøse og Lindhardt, gastronomi samt orangeriet. Vi er klar. 2 straffe for Rikke Mollov. Den scoring på begge straffekast kommer fra Rikke op på 7 point. Hun bliver skiftet ud. Den kommer for første gang i dag. Anne Bøllermann. 4 minutter igen af første halvleg. 43-40 til Lemvig. Skifter du stadig der? Kommer det igen? Jeg kan lige få næste 4. Der er masser af plads heroppe, hva'? Ja, masser af Så var det hurtigt opløb. Afsluttet af Joy Bird med sit 7. point.
Fejl til nummer 10, Emily White. Det var hendes anden fejl. Og Ivanovic med sit 10. point bringer hun Hassan 79ers tilbage i front med 44-43. Så fik vi endnu en fejl til den vis nummer 10, Emily White. Det var hendes tredje fejl. 2 straffe til Joy Burke, og Emily White blev udskiftet. Ind kommer nummer 11, Hafdias Elestortier. Lemby. Lige inden timeout var det Joy Burke, der scorede på begge sine straffekast. Dermed kom hun op på 9 point, bragte 79ers foran med 46-43. Her i pausen har vi den anden semifinale i vores konkurrence. Så straks når vi går til pause, så husk anden semifinale konkurrence, hvor det gælder om at score så mange point som muligt på 1 minut. Fejl til Hørsums nummer 7, Anne Dølleram. Det var hendes første fejl. 2 straffe, Joanna Miller. Udskiftning 79ers. Udgår Joy Burke. Indkommer med nummer 12, Eden Solter. Skal jeg høre det? Miss! Du er så dum. Miss! Steffen, er det kommer ikke for at vi skal bruge det? Og med scoring på begge straffekast var det Joanna Millers 23. og 24. point i første halvleg. Hun reducerer til 45-46 med 2 minutter igen. Man kan så mange op, der opgiver på det her, ja. Så var det Ivana Udovanina med sit 13. point. Hun bringer Lemmy tilbage i front med 1,5 minutter igen, før de 48-46.
Joanna vinder med sit 27. point. 51-46 med 1 minut igen. Og så var det Ibi Soltau med sit 7. point, reducerer hun til 48-51. Og så var det Ivana Udovalieva med endnu en træer, 54-48 til Lemvig. 35 sekunder igen af første halvleg. En anden Amalie Bunde med sin 4 træer, 51-54. Fejl til Hersons nummer 13, Ivana Jovanovic. Det var hendes anden fejl. Så der er holdfejl, 2 straffe. Joanna vinder. Går ind på det sidste, kommer Joanna videre op på 28 point i første halvleg. Fejl til nummer 11. Hafdias Elstort til, det var hendes første fejl. Og Lemvigs 4. holdfejl. Dermed slutter første halvleg. 55-51 spiller. Og for 79ers er det nummer 5 Amalie Bunde, 6 Maja Gernø, nummer 11 Joy Burke, nummer 13 Ivana Jovanovic og nummer 14 Frederikke Moller. Det er Lemvig, der starter på bolden. Vi er klar til tredje periode. Og Joanna Miller starter, som hun sluttede, med en træer. Det var hendes 31. point, 58-51 til Lemvig. Så var det Ivana Jovanovic med sit 12. point, reducerer hun til 53-58. Fejl til Hersons nummer 6, Maja Gernø. Det var hendes anden fejl, der var scoring fra Emily White og 1. Så var det Maja Gernø med sit 4. point, reducerer hun til 55-60. Og det var nummer 8, Okako Adika med sit 4. point, bringer hun lige foran 62-55 efter 1,5 minut af tredje periode.
med sit 19. point, sin tredje træer, bringer hun Lemvig foran med 10 point, 65-55. I den ende, Joy Burke med sit 11. point. Joy Burke med sit 13. point, reducerer hun til 59-65 efter små 3,5 minutter af tredje periode. Fejl til Lemvigs nummer 14, Joanna Miller. Det var hendes første fejl. Fejl til Hørsholms nummer 11, Joy Burke. Det var hendes første fejl. 2 straffe, Emily White. Undskyld, det var Joy Burkes anden fejl. Scoring på begge straffekast kommer Emily White op på 13 point. Bare som skifter ud, udgår Ivana Jovanovic, indkommer nummer 10, Emilie Schirmer. Og så var det Emilie Schirmer med sin første træer og hendes 5. point. 62-67 med 5,5 minutter igen af tredje periode. Fejl Lemvigs nummer 4, Ivana Ullmann. Det var hendes første fejl. 3 straffe, Emilie Schirmer. Og med stikker eksekvering af alle 3 straffekast kommer Emilie Schirmer op på 8 point, reducerer til 65-67 med godt 5 minutter igen af tredje periode. Ved den ende var det nummer 8 fra Lemvig, Ricardo Aliga med sit 6. point. Folk kan ikke se den her.
Eller så gå ned til ham, der står med den lyse grå trøje. Eller bag med mand. Han er tom. Han kan hjemme til ham. Han er til at afdele kampen. Og så var det Maja Gerling med sit 6. point. Reducerer hun til 67-69. Fejl til Hørsholms nummer 5, Amalie Bunde. Det var hendes første fejl. Hørsholm udskiftning. Udgår netop Amalie Bunde, og ind kommer nummer 7, Anne Døllerand. Så var der scoring til nummer 14, Joanna Miller. Det var hendes 33. point i anden ende gik det stærkt. Det var Joy Bird, der reducerede til 69-71 med godt 3,5 minutter igen af tredje periode. Og den nummer 8, Okako Adiga, det var hendes 8. point, 73-69 til MV. Fejl til Lemvis nummer 8, Okako Adiga, det var hendes 3. fejl. Timeout, Lemvi. I pausen mellem 3. og 4. periode har vi naturligvis finalen i vores konkurrence. B-scoringer på 1 minut. Konkurrencen er i dag sponsoreret af Savadi, Thai Takeaway på Rungsted-Vej. Husk at støtte vores sponsorer. De støtter Hørsholm Basket og Hørsholm 79ers. Hovedsponsor Bækgården, Team Hørsholm og VKR. Partner Stadium, Deloitte, Ugebladet og Access. Harald Løborg, Center, Byggerådgivning, Nina Weber og Nordea. 2,5 minutter igen i 3. periode. 73-69 til Lemvi. Topscorer for Lemvi. Nummer 14, Joanna Miller med 33 point. Efterfulgt af nummer 4, Ivana Ulevaleva med 19. Topscorer for Hørsholm 79ers, Joy Bird med 15 point, efterfulgt af Ivana Jovanovic med 12. Så var det Hørsholms nummer 7, Anne Døllerand. Det var hendes anden fejl. Hørsholm har 4 holdfejl.
Så var det nummer 12, Helle Christiansen, med sine første 2 point. Bringer hun Lemvig foran 75-69. Anna Miller, hendes 35. point, 77-69. Fejl til nummer 13. Ivana Ivanovic, det var hendes 3. fejl. 2 straffe til Joanna Miller. 79ers skifter ud. Og ind kommer nummer 4, Line Bygning. Og med sit 36. og 37. point bringer Joanna Miller Lemvig op med 10 igen. Og der mangler 50 sekunder af 3. periode. I den ende, Ivana Ivanovic, hendes 14. point reducerer til 71-79. Se op, se! Vi er klar igen. 26 sekunder igen af 3. periode. Sådan sluttede 3. periode. Vi er klar til finalen i vores kort 70. Jeg kan lige hælde noget. Ja. Fejl til Hørsholms nummer 7, Anne Døllerand. Det var hendes 3. fejl. Med scoring på begge straffe kom Helle Christiansen op på 4 point, bringer Lemvig foran 81-71. Så var det Iben Soltau med sit 9. point.
Fejl til Hørsholms nummer 10, Emilie Schirmer. Det var hendes anden fejl. Så er der tilbagespil. Hørsholms bold til siden. Fejl til vis nummer 8, Okako Adiga. Det var hendes 4. fejl. Udskiftning Hørsholm, udgår nummer 7, Anne Døllerang. Og nummer 12, Iben Solter. Indkommer Maja Gerløb og Joy Berg. Fejl til Hørsholms nummer 13, Ivana Jovanovic. Det var hendes 4. fejl. Så var det nummer 14. Joanna Miller, det var hendes 39. point. Fejl nummer 10. Og timeout, der er som 79ers. Fejl nummer 10, Emily White, det var hendes 4. fejl. Og derefter er der 2 straffe til Joy Berg.
Husk jer næste hjemmekamp lørdag den 8. november, hvor herrerne kl. 15 tager imod Horsens. Men der er naturligvis også kamp i dag. Kl. 16 tager vores herrer ind mod Aalborg. 2 straffe, Joy Burke. Det var Joyce 16. og 17. point. Du reducerer til 75-83 med 7 minutter igen af kampen. Så var det nummer 12 fra Lemvig, Helle Christiansen. Med sit 7. point. Og det var en 3'er. Bringer hun Lemvig foran 86-75. Vi har ikke nye Udskiftning Lemvig. Indkommer nummer 11, Hafdias Elskov. Udgår nummer 10, Emily White. Joanna Miller. Det var hendes 41. point. Nummer 12, Helle Christiansen med sin anden 3'er i træk. 91-75. Så var det Hassan Joyberg med sit 19. point. Reducerer hun til 77-91 med 5,5 minutter igen af kampen. Hassan Selina. Hassan skifter Line Bygning ud og sætter nummer 12 Egil Soltau ind, og jeg kan også se, at Amalie Bunde kommer over banen. Famous, så kommer hun med live story. Hvor er en hæt? Jeg ved ikke, hun er der. Hun er også rigtig længe. Det er længe. Jo, ja, men... Joanna Miller. Spiller om det. Træner bare. Det var hendes 7. træer. Jeg træner dem her. Og det var hendes 44. 20. point. Jeg tænker, at det er meget pænt. Er det ikke, jeg har været sammen en gang, eller hvordan er det?
Yeah, 41 points. 41. But Herson is playing Slutning Hørsholm. Udgår Emil Schirmer og Joy Berg. Indkommer Frederikke Vollerup og Maria Forsman Pedersen. No, there's no better. No, yeah, we pretty much came in into, but it's still old guys. We tall though. Bunch of yeah, we're a bunch of 2 meters. Okay. And then me. Og var det Soltau med sit ældste point, reducerer hun til 79-94. Ja, så må de andre rydde op, når jeg ikke kan. Now look at this, honey. They've been knocking down threes all day. Fejl til Hørsholms nummer 5, Amalie Bunde. Det var Amalies anden fejl. Udskiftningen Lemmy udgår nummer 11, Haftis Ellisdorje, og indkommer nummer 10, Emily White. Rigtig gerne, men min kone skal have mig hjemme kl. 4. Ja, fordi nu skal til fest, og jeg skal passe alle sammen. Inklusive dem, der er blevet inviteret af børn. Ja. Det er sgu til det, Det er det. Hvad med faktisk også? Hvad hedder de? Nej, ham der spiller. Nej, han har været igennem noget af en omlægning. Tobias er stået på okay. Men han sidste kamp sidste år, der fik han en hjerneblæde. Nej, slutter mig ikke en hjerneblæde. Jeg har hovedkamp i hjertet. Men ikke. Altså ikke sådan, at han drætter om til gulvet, men det er simpelthen så ondt. Fejl til Hørsholms nummer 5, Amalie Bunde. Det var hendes tredje fejl. 2 straffe. Nummer 8, Mokaku Hadika. Og indkommer for første gang i dag fra Hørsholm, nummer 9, Sigrid Lange. Så nu ligger han derhjemme med benene i Donjoy. Så jeg tror ikke, man skal regne meget mere. Scoring på begge straffekast kom Mokaku Hadika op på 10 point. Og Akademi foran 96-79. Et stort 3 minutter igen. Men jeg har arbejdet for meget, sover for lidt. Det er også en skolelærer. Jeg er nødt til at kysse en folkeskole, fordi at hun har min største børn, der er nødt til sådan en lille. Vi skal ud og drikke. Fejl til Hørsholms nummer 12, Ine Soltau, og hendes første fejl, udskiftningen lidt lige.
udgår Ogago Adiga, og ind kommer nummer 9, Nana Hansen. Together with him for too long. Yeah. And he's the my way or no kind of guy. That's why he got fired. Yeah, but he's back. These girls right here. So he's back. And the same goes with us. I mean, he's my friend over there. But you know, he's like keeping him. Fejl til Hørsholms nummer 15, Marie-Louise Blyge. Det var hendes første fejl. Så der er højfejl. 2 straffe til Ivana Udovaljeva. Get a chance if you cheat. It's quite amazing. Try it. It's pretty good. You know, he wasn't. They need to know. Oh yeah. Can't play this one. Can't play. Yeah. They're going to score 110 points. Oh, they only got that. There's Third quarter? No. That's good. But there's 2 minutes left. They're good. They should be good. Yeah. You know, the first one, try to get back to this one. Point på det sidste straffekast var det Ivana Udovaljevas 20. point. Hun bringer nemlig foran 99-79 med små 3 minutter igen. Undskyld, med små 1,5 minut igen af kampen. Det er vildt. Hvad er det? Nå. Fejl til Levins nummer 10, Emily White. Dermed slutter kampen for hendes vedkommende med 13 point. Inden kommer Hafnis Elitstundje. 2 straffe i den solgte over. Hun var så fodbold med sin søn. Scoring på begge straffekast kommer op på 13 point, reduceret til 81-99. Oh yeah, go right up in the fence. I'm sure she can't get it. My bad. Person 5 and 7, the 2 are They got a young team there. it's not like they're going to keep the cool. What just happened? Okay, like, she's trying to give it back. No, she's not going to. Fejl til nummer 4 for Lemvig, Ivana Udovaljeva. Det var hendes anden fejl. Halv minut igen af kampen. 99-81 til Lemvig. Yep. They have to have chocolate. Huh? 012, under 12, not juice. So, Fejl til Hørsholms nummer 8. Maria Fortenbød, det var hendes første fejl. 2 straffe til Lemvig nummer 9. Nana Hansen. It's a roller coaster ride. Hey, listen. Right.
One problem is they still sit there and go, yes, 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 we understand. Og med scoring på det første kom Anna Hansen på tavlen, og det var samtidig den vis på nummer 100. Because then you just have to stop and exercise. What are you guys doing? Hvem er sluttet kampen? Hvem siger, at dagen bare skal være kedeligt? 181, 19 træer og en topscorer, der laver 46 point. Den sidste var der